Klokken den er lidt over 9 om morgenen, og vi er så klar til dagen, så vi skal tage pressefotos i dag. Uden arm, det er noget alle ved. Men den flinke mor, det smukkeste vi har. Det er familie, det er mor, det er kærlighed. Godmorgen alle sammen. I dag har vi teknisk gennemgang. Klokken er 9, og vi venter lige nu på, at Silje og Sofie dukker op. Vi er alle sammen lidt trætte. Nej, vi er friske. Vi er så friske. Vi har musikalsk gennemgang. De er rigtig flotte kostymer. Ej, man kommer til at kigge på sig selv, jo. Ja, vi kigger til kameraet. Jeg tror, jeg folk. Så har vi lige haft første gennemspilning for i dag. Silje vil gerne give en besked. Så er det premieredag! Det er familie, det er venner, det er kærlighed. Der er glæde, der er sorg, der er råd, grin og gys. Så er det sidste sang, folk. Jazz, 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 jazz. Kan man se? Ja. Det ser virkelig flot ud. Status af jazz, hun absolut hader mig. Er det der en god grund til? Ja. Nej. Tak, Selina. Og vi har faktisk en uge tilbage, om en uge, så står vi og laver sidste forestilling. Nej. Gustav, du er smuk. Ja. Der er nogen, der kan tage. Gustav, du er god nok, som den du er. Du behøver ikke klæde dig ud som Anna. Ja. Så er det premierefest! Ja. Kom nu. Ja. Altså klap til nu. Ja. Ja. Nu. Skal vi se dig sammen? Det synes jeg er klap til, ja. Og det er lige nu. Det er lige nu. Det er live. Er det live? Nej, det er tæt på i hvert fald. Nå, altså væk. Så er det slut på første dag i efterårsferien. Ja. Var det vanvittigt? Vi har 10 forestillinger tilbage. 5 dage. 2 forestillinger om dagen. Det er ret crazy. Og vi kommer alle sammen til at savne det. Men vi nyder at være her lige nu. Ja. Så det er vildt hyggeligt. Tillykke kommer fra os her i kor. Vi håber, at du får. Du kan ikke bruge det som undskyldning hele dagen. What's my birthday? Det kan hun sagtens. Må jeg godt sidde med imens vi spiller? Okay, it's my birthday. Ellers er altid lækker. Tak. Det var altså lidt fandme. Men i hvert fald, det er ikke en pille. Diskussion, vi tager lige nu. Ja, ej. Det er i hvert fald, jeg. Den der skal jeg se, I lader. Så bliver det. Vi lavede en opvarmning.
og nu har vi 10 minutters pause, inden at vi skal til at byde kigge på en vildt. Det er mega hyggeligt. Vi har to forestillinger igen i dag. Så er vi blevet færdige med anden sidste dag. Og vi har to forestillinger tilbage. I morgen. Ja. Og så er vi done for evigt. Ej, og så begynder nogle af os på juleshows. Det bliver vildt hyggeligt. Men vi har kun i morgen tilbage, og det er to forestillinger. Så er der sidste forestillinger. Sidste to dage. Det bliver rigtig trist. Vi har en kl. 12 og en kl. 15 som normalt, og vi har det alle sammen lidt skidt. Men mentalt eller fysisk er det stadig lidt trist. Ja, jeg er ikke klar til at bare. Jamen, vi har lige spillet vores anden sidste forestilling. Nu er vi sidste forestilling.